Yes, hvad siger du? Så du kan måske sætte nogle ord på den størrelse, som er derovre, altså Marriott Hotel og Bilderberg, som det nu er. Fordi så vil jeg nemlig få snakket med Jakob bagefter, så kan jeg fortælle lidt om, hvad der foregik herinde og så videre, ikke? Jo. Men kan du så ikke, altså, jo. Nu trykker jeg lige op til det her. Du må gerne starte med at præsentere dig og sige, hvad du hedder og hvad du laver. Jeg hedder Lukas Alexander. Jeg er interviewer og researcher for et alternativt internet tv-medie, der hedder Age of Truth TV, som bliver lavet på engelsk til et internationalt publikum naturligvis. Så derfor taler vi med forskere, videnskabsfolk, forfattere, folk som taler om alternative ting, såsom spiritualitet, konspirationsteorier, konspirationsfakta, lige fra GMO, chemtrails, UFO'er og politiske ting, som man måske ikke hører så meget om i medierne, fordi at det er lidt interessant at også prøve at tale om noget af det, vi ikke får at vide i de mainstream medier til daglig. Og hen over weekenden, der er der så et arrangement på Marriott Hotel. Kan du prøve at forklare, hvis der sidder jo sikkert nogle lytter derude, som ikke aner noget som helst, og som nok i højere grad netop hører Bilderberg og ikke Bilderberg. Kan du prøve at sætte nogle ord på, hvad er det for en størrelse, og hvem er det, og hvad er det, der foregår hen over weekenden derovre? Det, der foregår i København i denne her weekend fra den 29. maj til den 1. juni, det er, at Bilderberg-gruppen har deres årlige møde her i København. Og det har de ikke haft siden 1958, så det er rigtig mange år siden, vi er i 2014 nu. Og det er faktisk 60 år for, at man oprettede og stiftede denne her Bilderberg-gruppe. Og Bilderberg er altså ikke Bilderberg, som der er mange, der tror, med udstoppede bjørne. Det er magtens elite, kan man sige. Politikere, videnskabsmænd, også kongelige og movers and shakers, kan man sige, som har indflydelse på verden. Og der er cirka 120-150 mennesker, som deltager hvert år, som har indflydelse på, hvad der sker i deres respektive lande. Der er repræsentanter fra alle verdens lande faktisk, særligt USA og Europa selvfølgelig. Kan du komme med nogle eksempler på, hvem der er, jeg ved ikke, om man kan kalde det medlem? Jeg ved ikke, om man kan kalde det medlem, fordi der er jo forskellige folk, som bliver taget ind i Bilderberg-gruppen, afhængig af, hvilken, rolle eller position de har i verdensbilledet lige nu. Vi har jo selvfølgelig repræsentanter fra Danmark, der har vi haft forskellige statsledere og forskellige politikere, som har været med inde. Det har ikke noget at gøre med, at man er på rød fløj eller blå fløj, altså højre eller venstre. Det opløses, når man kommer ind i den her hemmelige tænketank, som det er, fordi der har ikke været åbenhed omkring, hvad der foregår på møderne. Det har været lukkede møder, som ikke rigtig er blevet rapporteret i medierne. Men på grund af de sociale medier og på grund af den interesse, der har været fra folk, som har opdaget, at gruppen faktisk har eksisteret i hvert fald i 40-50 år, før der egentlig begyndte at blive talt om det, jamen så er der kommet noget mere mediedækning på det nu. Og det er jo rigtig godt, men i Danmark har vi jo haft mange, der har været i Bilderberg selvfølgelig til de her møder, blandt andet vores statsminister Helle Thorning og mange andre, vi kunne nævne. Har du nogen navn på nogle udlændinge, som er medlem, altså folk, der ikke er danske? Hvem er der? Ja, altså den er jo blandt andet stiftet af prins Bernhard af Holland i 54, sammen med en masse forskellige forretningsfolk og politikere. Og nogle navne, som altid går igen, som også er med på dette års møde, er jo nogle ældre herrer efterhånden. Henry Kissinger, som er USA's tidligere udenrigsminister, og også David Rockefeller, som var med, som har også været en af medstifterne, kan man sige, og har været der hver år, som er en af de store, betydningsfulde, elitære personskikkelser, som man hører igen og igen. Altså, der er meget med Rockefeller og Rothschilderne og sådan noget. Og på grund af disse navne, som har en stor indflydelse på penge og oliemagten, kan man sige, så kommer der selvfølgelig en masse konspirationsteorier omkring, hvad det er, de foretager sig på det her møde, hvad det er, de taler om, for det er ikke noget, der bliver rapporteret i medierne. Og når der kommer folk fra både de konservative til de mere liberale, til de mere socialistiske, som sidder og er sammen, hvor disse forskelle ikke har nogen forskel, så er det selvfølgelig interessant for folk at vide, hvad det er, der sker.
Så der er mange mennesker, som ønsker, at der skal være noget mere transparens, og der skal være noget mere oplysning om, hvad der foregår derinde. For ellers opstår alle de her konspirationsteorier. Og konspirationsteorier er noget, man meget hurtigt kan latterliggøre, fordi at det er svært at komme med fakta om, hvad der sker derinde. Og mange politikere siger, at det er bare en tænketank, hvor der bliver delt meninger. Og så er der selvfølgelig en masse forskere, der siger, at der bliver lavet aftaler omkring, hvordan de forskellige ting rundt omkring i verden skal implantere nye tiltag, politisk, finansielt, økonomisk selvfølgelig, for det næste år og de kommende år. Vi kan jo se, hvad der sker i verden, og mange af de ting, som der er blevet talt om helt tilbage, som er kommet frem i dagens lys, for eksempel at man skulle lave den europæiske union osv., det er jo nogle ting, som er blevet vendt på Bilderberg-mødet adskillige år, før at EU blev dannet. Så man har indtryk af, at der er mange ting, som bliver vendt, og nogen siger, at det må da være demokratisk, når man kan komme fra alle fløje og vende tingene sammen på en fordragelig måde, uden at gå i krig. Og så er der jo andre, der siger, at mange af dem, som har stiftet og skabt krig omkring i verden, de sidder også inde i Bilderberg-gruppen. Så hvad er så rigtigt? Og der er jo mange, som mener, at det er i hvert fald ikke okay, at der ikke er transparens. Hvordan tror du, det foregår på de her møder? Jeg vil helst ikke gisne om, hvordan det foregår på de møder, for det ved jeg ikke. Du har sat ret meget ord på det. Jeg tænker lige, om der er noget mere, jeg skal... Jo, du nævner det her med EU. Altså, når ikke der kommer så meget konkret ud af de her møder, hvordan tænker du så, at... hvordan kan man vide, ligesom, hvad der bliver besluttet her, og hvad der ikke bliver besluttet? Altså, hvor kommer de her teorier fra? Hvor ved du fra, at der ikke kommer noget konkret ud fra de her møder? Nå, men det ved jeg ikke. Altså, det vil jeg gerne vide, hvordan man sådan kunne finde ud af. Altså, hvem de her teorier, altså, du siger, der opstår konspirationsteorier. Hvem udleder dem? Eller hvem formulerer dem? Det er der mange researchere, altså forskere inden for disse felter, som studerer magtstruktur og globalisering og politiske tiltag, krige, ting som betændte emner som 9/11 og forskellige terrorangreb og sådan noget, som udtaler og som har forsket grundigt og har talt med en masse mennesker, som på en eller anden måde har leaget information, ligesom vi nu ser med Edward Snowden, som har været omkring disse møder, eller har arbejdet militært eller politisk osv. Og så kan man sige, hvad er information, hvad er misinformation, og hvad er disinformation. Det er 3 meget forskellige ting, fordi information er alt det, vi får at vide igennem medierne, og de fortæller i skolerne, og videnskabsmænd fortæller os, og biologer osv. Det er den information, vi alle sammen får. Og misinformation, det er, når man, som H.C. Andersen sagde, laver en 4 til 5 eller 10 høns, altså forstørrer tingene, genfortæller det ikke helt rigtigt, men har ikke nogen intentioner om at sige noget forkert måske, men bare ligesom forstørrer tingene lidt og ikke genfortæller det helt rigtigt. Og desinformation, det er at implantere en viden i befolkningen, eller til folk generelt, som er decideret kalkuleret forkert, altså løgn. Og det er meget svært at skelne imellem, hvad der er information, hvad der er misinformation og hvad der er disinformation. Men det, jeg synes, vi gør i Age of Truth TV, som er interessant, det er hele tiden at stille spørgsmålstegn til både den information, man får, men også det, som forskere og folk, der tænker lidt alternativt og går imod denne her strøm, siger ikke er rigtigt. Det vil sige, om det holder vand. Altså, vi hele tiden stiller spørgsmålstegn hele vejen rundt. Og jeg synes, at det, man kan gøre, og som vi også siger i Age of Truth TV egentlig, er, at man har ret til at stille spørgsmålstegn til de ting, man får at vide og føle efter selv. Der er måske ikke bare nogle fakta, og så er der en masse spørgsmål at stille, som man har ret til. Og som er svært at få svar på. Som kan være lidt svært at få svar på. Okay. Cool. Når man oplever, at Bilderberg-gruppen mødes her i Danmark i 2014, og hver år rundt omkring i verden forskellige steder,
og man ikke rigtig ved, hvad der foregår på de her møder, så opstår der mange tanker og mange teorier. Fordi det er de mest magtfulde mennesker, som mødes og taler i denne tænketank. Og så tror jeg, som repræsentant for Age of Truth TV, hvor vi stiller spørgsmålstegn til forskellige ting, der foregår i verden, men også til de alternative ting, man får at vide hele vejen rundt, det er, at folk, som bliver opmærksom på, at Bilderberg-gruppen og nogle af de her ting sker, at de ikke går ned i den fælde, der hedder frygt, og lader sig styre af frygt. Jeg synes, det vigtigste er, at man følger efter, og man tænker så positivt som muligt, fordi jeg tror, at hvis vi har et mindset, som er meget negativt omkring, hvad der foregår i verden, så løfter vi ikke. Så falder det hele lidt mere til jorden. Så det handler om oplysning, information og lidt mere transparens. Og det er jo så også det, folk opfordrer de politikere og forskellige folk, som deltager i de her Bilderberg-møder. Cool. Jeg prøvede at indkapsle det lidt i hele den talestrøm, jeg kom med. Ja, det var bare lige fint. til sidst. Jeg ved ikke, om der er noget at bruge. Du var god til at svare spørgsmål. Man kan sagtens interviewe folk nogle gange, hvor de så ikke får spørgsmålet med i svaret. Og jeg vil jo gerne klippe mig selv lidt ud af. Ja.